du lige glemmer noget. Så det der er med et stangbid og et spørgsmål, der også kommer tit der, hvor stram skal kæden være? Så når jeg søger efter heste, så er der en ting, jeg går på kompromis med, og det er sind. Jeg har lært, at lige meget hvor god hest man har, så kommer man ingen vej, hvis hovedet ikke er med dig.